I den her video skal vi se på, hvordan man i Inspire kan skifte med at regne vinkler i grader og i radianer. Lige nu der står Inspire til at regne vinkler i grader. Det kan se, hvad der står GRD hernede. Eller DEG. Og det er super fint, hvis nu man skal udregne sinus eller cosus eller tangens til en vinkel. Hvad for eksempel i trekanter. Der plejer vi jo derop at udregne vinkler i grader. Jeg åbner lige en beregnerside, og så skriver jeg sinus til 38, sådan der, og så får jeg så sinus til 38 grader. Hvis nu den stod i radianer her, så havde den givet mig sinus til 38 radianer, hvilket er noget helt andet. Jeg kan prøve at se, hvis nu skulle ændre til radianer, filer, indstillinger, dokumentindstillinger, og så ændrer sig vinkel fra grad til radian, ok, så står der nu rad hernede, så jeg prøver igen at sige sinus til 38. Og det er sådan noget helt andet, fordi 38 radianer er ikke det samme som 38 grader. Radianer skal vi til gengæld bruge, hvis vi skal tegne grafen for en trigonometrisk funktion. Så at, nu står den i radianer, det er fint. Så kan vi indsætte, og så indsætter jeg en ny side med grafer. Og så tegner jeg for eksempel bare sinus x. Så har jeg grafen her. Og så den har den her periode herfra og hertil, hvor den går fra, hvor den simpelthen har været igennem både oppe her og nede her. Og det tager en hel omgang for den at få komme igennem sådan en periode. Og en hel omgang, det er det samme. Det er 360 grader, og det er 2 gange pi radianer, det vil sige lidt over 6. Og det passer fint her med, at den så har, efter at have 2 pi, så har det haft en hel periode. Hvis du havde skiftet, eller ikke havde ændret, Inspire, så den regnede vinkler i radianer sig for grader, så vil få en helt anden sinusfunktion. Man kan lige prøve at gå op her i filer, og så sige indstillinger, dokumentindstillinger, og ændre vinkel fra radian til grader. Så får vi et helt andet billede, fordi nu er den 360 grader, og man når igennem en hel periode. Og det kan vi ikke rigtig bruge til noget her. Så vi går lige tilbage, og ændrer filerne, eller fil, og så indstillinger, dokumentindstillinger, vinkel, og så til rad. Ok. Sådan.